Sind i Fredericia har startet en ny biografklub for personer med psykisk sårbarhed. Vi vil rigtig gerne sætte gang i nogle flere fællesskaber, og det er biografklubben med til at gøre. Projektet er kommet i hus, fordi at Sind har fået nogle midler fra Slots- og Kulturstyrelsen til at lave aktiviteter for, på baggrund af, at corona har været rigtig hård ved mange. Og Sind de arbejder med at skabe fællesskaber for personer med psykisk sårbarhed, og derfor har vi lavet biografklubben for at komme ud og få nogle kulturoplevelser sammen, og også mulighed for at spise sammen. Og det er det, vi vil gøre 4 gange i biografklubben i år. Tak for det. Så nu mangler Malene kun personerne, der skal med en tur i biografen. Vi vil rigtig gerne invitere dig med, som har en psykisk sårbarhed, og som måske har oplevet, at coronaen har været hård ved dig, og du er blevet lidt ensom. Og vi håber virkelig, at du har lyst til at være med i biografklubben og komme ud og få nogle oplevelser sammen med os. Sind har fået flere nye frivillige kræfter. Man kan altid bruge flere. I Sind der kan vi også rigtig godt bruge dig som frivillig. Hvis du har lyst til at være med til at invitere ind i fællesskaber, så har vi rigtig mange aktiviteter lige nu, blandt andet biografklubben. Vi har også fået mulighed for at lave nogle arrangementer her til sommer, og vi har kulturcaféen lige nu, som også er åbnet igen efter at have været lukket ned i en længere periode på grund af corona.